Hvorfor begyndte du på at tage steroider? Jeg startede med at tage steroider, fordi gamle har større muskler. Med større muskler får jeg mere opmærksomhed for det modsatte køn. Uden steroider tager det lang tid at opbygge store muskler. Alt for lang tid efter min mening. Men når jeg bruger steroider, tager det ikke så lang tid, og det er jeg glad for. De gyldne øjeblikke er, når man kan se resultater på ens krop. Og de gyldne øjeblikke vil jeg have flere af. Jeg vil hellere leve et kortere, men federe liv, end et langt og dødssygt liv. Har dit liv ændret sig på nogen måde? Ja, selvfølgelig. Ellers vil jeg ikke have fortsat med det. Jeg ser stærkere ud, og når jeg træner fitnesscenteret, får jeg en kongefornemmelse. Jeg føler, at jeg er meget bedre end alle de andre. Jeg får respekt for drengene og styr på damerne. Og det forstår jeg egentlig godt selv. Jeg mener, kig på mig. Jeg har lige et klip, jeg gerne vil vise dig. Fair nok. Hvilke konsekvenser har der været efter dit misbrug? For nogle år tilbage fik jeg en blodprop i hjernen, hvilket blandt andet resulterede i, at jeg er blevet lam i min ene arm og har svært ved at gå ordentligt. Det ændrede mig også rigtig meget som person, da jeg før var en meget glad og altid positiv person, hvor jeg efter misbruget ændrede mit humør rigtig meget. Jeg blev meget aggressiv og meget egocentreret. Jeg synes, alt skulle handle om mig. Det gjorde også blandt andet også, at jeg ikke kunne være med i et ordentligt parforhold, fordi jeg ikke havde plads til både mig og min kæreste i min verden. Jeg blev kæreste med Mads 1,5 år, inden han begyndte på steroider. Inden der var han rigtig glad, men efter der blev han ofte sur over små ting, som han aldrig nogensinde før ville have blevet sur eller aggressiv over. Han var også meget truende. Han snakkede rigtig grimt til mig og troede mig med at slå mig. Det var ofte sådan lussinger og sådan noget. Det endte faktisk med, at jeg i slutningen af vores parforhold blev rigtig, rigtig bange for ham, og til sidst så valgte jeg så at forlade ham. Når du ser det her klip, hvad tænker du så? Jeg mener stadig det samme, som jeg sagde lige før. Hellere et kort, men fedt liv, end et langt og kedeligt liv. Nu er du også valgt at fokusere på det dårlige. Og hvad er chancen for, at det lige skulle ske for mig? Jeg mener, der er aldrig sket for nogen af alle mine venner. Og i modsætning til Mads, har jeg ikke ændret mig som person, og jeg kan selv styre mit liv.